Er en kort opdatering på soveværelset. Det er ikke helt på plads, men vi nærmer os. Her der er klædeskabet. Over i venstre side er der blevet gjort plads til på den korte bane de ting, der skal bruges til at gøre lejligheden færdig, og der er også nogle få personlige ejendele og mere, der skal bruges til at gøre lejligheden færdig. Og så er den første fælleshylde heroppe, det er til stearinlys og tændstikker. Så med tiden så bliver det fælles del af skabet. Over i højre side er der nu sengetøj og håndklæder, og der er gjort plads til, at man har masser af plads til det tøj, man har. Som en lille bonus, så er der nede under skabet opstået en lille opbevaringsplads. Så der kunne man overveje at male dem her hvide, og så kunne de for eksempel bare være plads til, at man stiller sine sko. Så det var lidt om klædeskabet her. Over i sengeområdet, så er der nu kommet forlængerledning og pærer i lamperne, så de kan tænde, både den til venstre og den til højre. Sengebordet er ikke hængt op endnu, men der er købt ophæng eller ben, så når vi ved, hvor meget plads at gardinerne tager, så kan sengekasserne komme op. Tredje og sidste ting her i soveværelset, det er åbningsmekanismen her til sengen. Der er nemlig sådan en ram her, og den skal man bruge til at trække i, og så hjælper noget hydraulik med, at sengen kommer op. Hernede er der plads til opbevaring, og alle har mulighed for at vælge enten en boks, sådan en hård boks fra IKEA, der er 22 liter i, og den er god til toiletsager eller en bog, eller hvad man ellers skulle have hernede. Og hvis man hellere vil bruge sin opbevaringsplads til dyner og puder, så kan man i stedet for få sådan en pose her. Og den kan man så bruge, til en dyne eller hovedpude. Der er frit valg per andel, er der enten en boks eller en pose. Ja. Det tror jeg lige var det, der skulle sige omkring opbevaringsrummet hernede under. Når man lukker ned igen her, er det vigtigt at holde fast i rammen, når man lige tvinger sengen ned igen. Fordi på den måde er det nemt for den næste at få åbnet. Hvis man ikke har den her ram, er det svært at få åbnet sengen. Det var en kort opdatering på klædeskab, sengelamper og opbevaring under sengen. Tak fordi du kiggede med.